Hej alle sammen derude. Nu skal I høre det her klarsyn for september måned. Og det er en måned med en masse god energi. Det er Venus energi. Det vil sige en masse energi fra stjernen Sirius, for den der går op i det her, specielt fra den rose pyramide. Og det vil meditationen også komme til at handle om, jeg laver senere her. Det der ligger i denne her måned er sådan en både en meget kærlig måned, hvor man kan møde mennesker, man har kendt før. Man har haft, jeg havde lige noget siden, men mennesker, man har kendt fra tidligere i det her liv, også fra tidligere i sjælsvenner, man møder med. Det vil også være, hvor at man vil finde en balance i sig selv, og det vil sige, når det er kærlighed, så kan den både være meget hårfin, og det vil sige udrensning. Det vil sige, at det her støv skal blæses af, støvet skal tørres af, og det er jo det her, når vi begynder at forny os, så tør vi støvet af, og så begynder vi ligesom slangen, der skifter ham. Så begynder man sådan at forvandle tingene. Og det er det måneden handler om, en forvandlingsmåned med masser af kærlighed. Så det gælder om, at det er at have en dyb inderlig kærlighed til sig selv. Og selvfølgelig også til sine medmennesker. Og der har jeg det sådan lidt det her med at have kærlighed. Vi kan godt give en masse kærlighed ud. Men det hjælper ikke noget, hvis vi ikke har den til os selv, hvis vi ikke elsker os selv. Og det her, at elske sig selv, er nok noget af det sværeste, synes jeg, for mange mennesker. Og indiblandt også for mig selv, men det gør jeg. Og det er dejligt. Men det at mærke, at man kan komme ind og elske sig selv, og der er det her med at komme ind i sit eget hjerte, ved at give sig selv den kærlighed, den indre ro, den balance. Og det er mange gange, vi hjælper at lave lidt mindfulness, noget meditation. Kom ind til sig selv. Det her med at selvfølgelig også gå ud og modtage det fra en god healer, eller en meditationsgruppe eller andet ting, men det her at kunne lukke hjertet bagefter, så man bevæger sig ind i sig selv, og kommer ind og mærker kærligheden til ens egen krop, ens organer, ens celler. Så begynder tingene at forvandle sig, og det vil sige, så sætter helbredelsen i gang. Det er, at vi løfter os selv, og vi begynder at helbrede, vi begynder at rette op på vores celler. Den intelligente krop, vi nu engang har fået, begynder sådan at vågne op. Og det vil sige, tænker vi så på hjertet, for at forklare det lidt. Hjertet, det har en balance for sig selv, en intelligens for sig selv. Hjernen har en intelligens for sig selv. Og det vil sige, at kan vi kombinere de to ting, så de hænger sammen. Det vil sige ikke at kontrollere hjertet, ikke at kontrollere hjernen, men at det flyde med hinanden. Og det er det, der er den vigtige part for den her måde, at lade det flyde. Ligesom hvis du tænker på vandet, for jeg ser vandet, følelserne, som det ligger i denne her måned, sådan stille bølger, der bevæger sig henover og ind over strandbredden og ud igen. Så det er mange følelser, der også vil være igennem i denne måned. Frigørelsen, at det er ligesom man tænker på, bølgen kommer ind over vandet og ind og rammer strandbredden, ruller stille ud igen og tager det med sig, du ikke har brug for mere i dit liv. Og det er den, der er vigtigt at tænke på. Vi tager noget væk, vi fjerner noget fra os selv, vi begynder at løfte os i en ny energi, et nyt fænomen, og det vil sige, at det når det er Venus, Jomfru Marias energi, Moder Maria, der træder ind, så vil det sige, at det er den der smukke, grønne, hvide flamme, der virkelig kommer frem. Og det vil sige, at den flamme, der blomstrer og vil brænde for os og vise os vej, lyse for os, også når det er allermest svært, når du mærker sådan, nu kan jeg godt tænke mig, at det bliver lidt anderledes, så tænk tilbage på den flamme. Tænk tilbage på den energi. Det gør, at din intuition, dine sanser åbner sig meget mere. Du bliver meget mere fri i de ting, du har i dig, så længe du ikke laver den kontrol med hjernen. Kan det nu være rigtigt det her? Vi kender det alle sammen, analysere og så videre. Og det har jeg prøvet, og du har prøvet det, der sidder derude og lytter til mig. Så prøv at holde den der balance, hvor du siger til dig selv, den her vej går her. Og som jeg altid siger, det bedste sted at øge sin sanser, sin intuition, det er supermarkedet. Når jeg står dernede og skal have min grebfrugt eller andre ting, så spørger jeg lige grebfrugt, det er den bedste, så siger den, det ligger som nummer 3 derovre, så tager jeg det. Og det er noget med at øve sig på den måde. Og det kan godt være, at det er en ganske simpel og enkel måde at gøre det på.
men det er en måde at opretholde intuition og sanserne på. Så er du ikke hele tiden andet, kan det nu være rigtigt, at min sans er sådan, og så tager man den næste greb-frugt, og så den blød og dårlig, ikke? Og det er det her med at lytte til sanserne, som de er. Men det er også det, når jeg siger frigørelsen, den her måned, den bløde måned, september måned, hvor at man kan se, at Venus energi strømmer hen over os, ikke? Og det vil sige kærlighed, men den skaber også dramaer, jalousi, misundelse. Og det er de ting, vi skal egentlig ligesom at komme til at møde, når vi kommer lidt længere frem i måneden. Og det er noget med en selv at gøre. Har du lyst til at deltage, så kan du gå ind i det, fordi den anden har det sådan, behøves du ikke at have det. Og det vil sige, når vi kommer frem omkring den 10. 12. fra den 10. til den 12. september, der vil der ligge sådan en ro, og så vil den der bullerne komme, uden at det er ligesom en vulkan, men en blød bulleren, der man kan mærke, der kommer op i kroppen. Men vi får noget citron, måske dem, der er dybt inde i det. Vi får noget citron i kroppen, hvor jamen, wow, nu sker der noget. Og lad være med at tage det ind som Gud, når der er et eller andet galt, for det er bare hjernen, der driller dig. Så det her med at mærke, den citron, sådan en frigørelse, støvet, der blæser af dig, ikke? Så du mærker den der kraftfuldhed inde i dig, der lige kommer til stede, livet inde i dig, der er levende, ikke? Og når vi så er inde over den 12., så vil du mærke sådan, så flyder det igen stille vand, ikke? Men jeg ser det ikke som en tsunami, der er på vej hen over dig, men jeg ser det som den der, wow, smukke frigørelse. Du åbner hjertesangen, du begynder at blive klar til at elske dig selv, modtage de følelser, du har i dig, modtage ting fra andre mennesker, som du godt kan lide, folk, der elsker dig. Men du vil løbe ind i misundelse, jalousi, alle de ting vil ligge af dramaer i den her måned også. Men det er noget med at lade være med at hoppe på den. Og når du selv får den, så tænk på, måske lige nu bliver jeg fordømmende, ikke? Altså det er sådan en meget god regel at have. Fordømmer jeg nu, eller kunne jeg bare godt tænke mig at have det her, at det var sådan i mit liv, ikke? Og det er sådan, jeg kan jo godt kigge på en, der måske har en bedre cykel end mig, men jeg er glad for min cykel. Jeg har sparet op til den, selv betalt den. Så jeg er glad for min cykel. Jeg er glad for min bil. Men min cykel er jeg meget glad for. Både min citybike og min racercykel. Fordi det er noget, jeg har, det er mit. Og det er det her med, at jeg er glad for de ting, vi har. Men nogen vil måske tænke, wow, bare jeg havde sådan en. Eller omvendt. Så det er det her med at tænke lidt på, at vi er et sted nu, hvor at det handler om at være glad for det, vi har. Ikke? Fordi som det gamle ordsprog siger, hvor er der lige skærmen her, men man siger, det gamle ordsprog, at græsset er grønnere på den anden side, den holder ikke stik. Vi ved det godt alle sammen, især dem, der er kommet i mine alder, har jo prøvet at springe på den der græsplæne. Og det er ikke mere grønt, man får også grønne knæ af, hvad der kan fortælle. Så det er sådan en lille skidespring. Men det, der ligger i det, når vi er inde over den 12. Det er også igen, så flyder den, som jeg siger. Når vi så er ind til den 20. så begynder vi sådan at vågne op. Så sker der noget. Og der er en masse, der kommer til at opleve sådan en forløsning, der sker både langs ryggen og andre steder. Muskelspændinger, der har været i kroppen, bare slipper sig selv fri. Fordi at der bliver arbejdet så meget opfra på os. Og det er derfor meditation og sådan noget er vigtigt i denne her måned. Når jeg kigger sådan ind på mere det fysiske plan, opgøret i parforholdet, opgøret med ting vi har, så er det det at kigge lidt på, at når kærligheden indtræder på den måde, så er det også noget med at lige vende tilbage med den partner og kigge på, hvordan var det, da vi mødtes? Var der den kærlighed? Var der alle de smukke ting? Så genkald det. Begynd at arbejde med det, så man ikke sådan går hen og render fra hinanden og alt muligt andet, for det kan måden også byde på, når vi kommer ind over den 20. Så det er at finde hinanden, måske tage hinanden i hånden på en tur på stranden, og sige, gammel kærlighed ruster jo aldrig, siger man. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Men det er i hvert fald sådan en side i os, hvor det er at gå en tur, gå ud og nyde nogle gode ting. Ha' en god følelse med hinanden, men måske også, hvis man bare skal have et godt venskab. Der er jo ikke nogen grund til at smide en god partner over bord, fordi man ikke lige kan finde ud af at være sammen på det helt fysiske plan, hvor vi bor under samme tag, men der, hvor man også kan være for hinanden og have det godt sammen. Det er jo en stor part af det hele, at vi så kan snakke ordentligt til hinanden og opføre os ordentligt. Så hvis det er sådan, du også kommer ud i det her med, at den anden finder en, eller omvendt, så accepter det. Ja? For der var ikke noget, der var bedre end dig, da du var der, husk det. Og sådan er det altid. Så
Men når vi så kommer hen over omkring den 28., så begynder der rigtig at ske noget, så kommer der fart på tingene, og så er der også der, hvor vi kan sige, dem der skal sælge huse, det fysiske, man skal jo lave forandringer, så er det der, hvor investeringer kan begynde at florere, virkelig. Altså, der kommer der knald på, og det vil sige økonomi og sådan noget. Og der gælder det igen om at tænke på, at det er Venus, det er kærlighed, det skal gøres i. Så den nye vej, du vælger at gå ud på, den du har valgt for lang tid siden, som du nu åbner døren til, og gå ud på, tænk på den med kærlighed, og ikke med begær og alt muligt andet. Men at du frigør dig noget gammelt, og det vil handle om måneden, slutningen af måneden, at frigøre sig fra det gamle, og gå ud på den nye vej, åbne døren til mange smukke ting i dit liv, men også bare hen, hvor du finder freden. Oktober måned er jo freden, det er vægtens balance, det er der, hvor vi skabe den der balance ind i os, finde det helt, men det vender jeg tilbage til, når vi kommer frem til oktober. Jeg ønsker dig en fantastisk smuk september måned, og igen en lille hilsen til Kirsten. Det kan godt være, at hun bliver glad for at høre det, men en hilsen også til dig. Og lad al lys og kærlighed være med dig. Og husk, det er Jomfru Marias flamme og Venus flamme. Så, men der kommer en meditation, du kan lytte til lidt senere. Og når vi sådan taler om Venus, så udspunkt blev bøjet ind på den smukkeste muslingskal af delfinerne. Så det kan du tænke over. Godt. Ha' en fantastisk september. Hej.